Folkens, i dag skal jeg spille noget Minecraft. Og jeg har nok lige lavet lidt, for jeg tænkte mig, der var en anden video. Skal ikke lave det igen? Ej, det var for sjovt. Ja, der havde jeg lavet en anden video, om lige så lige Thomas, du skal tømme kattebakken, for jeg gider ikke. Ej, det er sandt, det er faktisk det. Det var mig. Ja, det kan man godt høre på en stemme. Tager lidt mor langt fra. Hey Thomas, du skal tømme kattebakken, for jeg gider ikke. Det er lidt langt fra stolen. Men jeg vil sige hej. Og jeg har lavet lidt. Jeg er godt begyndt på trappen og har lavet. Ja, Thomas kan godt lide slik. Det kan jeg sgu godt. Kan du ikke også det? Nej. Jeg har heller ikke så lige med slik længere med det. Så jeg se, man kan ikke rigtig se det her. Så kom nu her. Hvad? Thomas er mærkelig. Thomas er mærkelig. Thomas er mærkelig. Okay, jeg stopper. Okay. Stopper du. Men jeg har tænkt mig at lave lidt videre på trappen. Og det bliver en lang trap. Men det her bliver vildt for 15 minutter. Det vil jeg også lave. Det er bare varmt, det der. Ja, der er ikke nogen, der har lavet en varmekniv i denne sted. Nej, nemlig. Det er også fordi, Grant Thompson har en af de varmeste. Han har en af de maskiner, der kan varme det varmeste i hele verden. Det er sindssygt. Hvad er det? Det er sådan en gummi-pokeball, han har lavet. Han har lavet et eksperiment med den. Det er mega cool. Ej, altså, det er pindsigt. Og smeltet det der. Du kan bare se, der er smeltet vingummi der på. Ja. Altså det der, det er mere jello-agtigt. Det ser bare lækkert ud. Ja, men det er ikke noget, det brændt. Ja, det ser faktisk mega lækkert ud. Men lad os hugge videre. En cleanerskniv lige der. Jeg tror, de smash og pash. Vi får den damme på den. Siger stadig, at jeg ikke har prøvet Thomas kan ikke twerk. Det ved I godt det. At hvad? At du kan ikke twerk. Det ved vi. Okay. Jeg kan heller ikke twerk. Så. Ja, sprung. En fra Magnus fra min parallelklasse. Magnus Poulsen. Jeg ved ikke, det er, men okay. Han kan godt finde ud af twerk. Så får han dumme uden han bruger. Kom on, den bevæger sig bare. Han ryster den ikke selv, den bevæger sig bare. Han bare klemmer sig ind og det. Prøv at se, den er stadig varm. What? Hvor er det lagt, den lige haft det der? Minut nu. What? Den kan være varm for timer, hvis man ikke putter den i vand. Ja, vi skal sådan, vi skal nok også lave tidspunkt. Nej, det må vi så bare ikke. Er det løgn? Jeg tror ikke, jeg må i hvert fald. Nå. Skal vi også til at købe vores egen kniv? Du ødelægger jo fuldkommen kniven. Ja. Så køber du kniven, så køber jeg tingene. Jamen, det behøver jo ikke, for en far har en gammel... Okay, hvor vil du så lige få sådan en propane torch for? Ikke til der, men min far har så en gammeldags dims, som man kan varme ting med. Jeg sad oven, jeg kan ikke huske det nu. Han har sådan en gammel en. Nej. Smeltet jello. Det synes jeg sgu godt. Ja, jeg tror, den bliver over 1000 grader, den der. Ja, langt over. Hvad er et CV? Okay, write this down. On my pizza, I want it to be half pepperoni, spinach, olive. Put the garlic on, then take it off. On the other half, I want it to be chicken. Do you have shark meat? Perfect. Shark meat on a pesto sauce. Må se, hvordan skal ligge? Jo, det skal være længere ned nu. Yeah, absolutely. Det med kraften pikker ikke ned i trappen, altså. It's a bit excessive, doesn't it? Så... We customize everything in our life. So why not customize your putty? Så skal jeg til at ud og hugge dem birketræ. Igen. Inside the box, you'll find everything you need to personalize your own incredible plaything. Men jeg tror, vi laver 2 rækker mere, og så er jeg slut her video. Den er lidt kort, det ved jeg. Det er sådan... Det vil jeg så roligt det. Sejt. Or mix a combination of colors with multiple Men effects and see what you næste gang jeg laver en video, så laver jeg lige trappen færdig. Så skal vi til at udhule det i min store stue.
Hvor jeg havde en trappe ned til min kæmpe mine. Just like Crazy Men så laver- Aaron's other putties, this putty will bounce, Yippee. stretch, tear, and sculpt. Once you've perfected your putty, give it a name and design with the colored pencils and labels. Buy the Mix by Me Putty Kit and shop for hundreds more gifts at VAT19.com. Den bliver ved med at sige, at hun har 10% tilbage. Det har han sagt en masse gange indtil det. Ja. Jamen, jeg har sådan en chokolade. Nå, lol. Ja, nok fordi jeg stadig bruger. Jeg får strøm på strøm. Ladies and gentlemen, I the future today. Blimp Et billede. everybody. The Yeah, they future go. has promised us luxurious blimp travel that we'll probably never have. But now you can enjoy piloting a balloon from the comfort of your sofa. This is the Nano Blimp, a tiny RC toy. Det var tydeligt med en naturteknik, der skulle vi prøve. Der skulle have et projekt. Spring ballonen med Seriøst? ild. Seriøst? Ja. Så vi lader bare eksperimenter vildt. Og vi har ham der, vi har Martin. Han er bare Det er mega kedeligt. Vi skal bare sidde og læse og lave prøver. også creepy. Vi skal lave alt muligt eksperimenter med Martin. Han er mega god naturtekniklærer. Han er skide sjov over det hele. Hvornår har I det? Mandag om morgenen? Nej, om fredag 2 sidste timer. Men så har vi fri som næsten sådan cirka 2:30. Det er bare nederen. Men næste år, der får vi fri om fredagen. Der har vi 5 timer om fredagen. Det bliver så nice. Tror du på det? Det bliver skide dejligt. Så kan vi hurtigt finde det. Det bliver lækkert. Så. Det var lige det. Vi har fået lavet det på trappen. Ja. Hvem har også lige helium? Nu vil jeg bare til at sige... tak fordi I så med på den her video. Smid et like, hvis I kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den. Lad være med at smide det. Skriv i comments for. Gør det tilbage til næste Minecraft episode. Ikke med dislike! Nej. No, do not smash a dislike. Smash a like. Yes. Hej.